Velkommen til den første pencast i kurset Beregnelighed og Kompleksitet. I den her pencast vil jeg introducere det meget vigtige begreb Turing-maskiner. Pencasten er delt ind i nogle mindre dele. I første del vil jeg motivere, hvorfor det overhovedet er vigtigt at beskæftige sig med det her, hvad det er for nogle spørgsmål, vi har fat i, og historien bag. I næste del af pencasten kommer definitionen af Turing-maskiner, for der er en præcis matematisk definition af Turing-maskiner. Turing-maskiner kan bruges til at genkende sprog. Klassen af sprog, som Turing-maskiner kan genkende, det er de genkendelige sprog. Så i næste del af pencasten, der indfører jeg dem. Turing-maskiner kan også bruges til at afgøre sprog. Vi skal se på, hvad det er. Der er en klasse af sprog, der hedder de afgørbare sprog. Begge de to klasser er helt centrale i det her kursus. Der kommer også en del eksempler undervejs på Turing-maskiner, og til sidst kommer der et par lidt større. Og ingen pencast er fuldkommen uden en gyser. Se, det som det her kursus handler om, det er at svare på spørgsmålet, hvad kan computere. Ikke. Fordi hvis man nogensinde skal løse et problem ved brug af en computer, så skal man vide, hvad de kan og ikke kan. Og fordi det, som computer dybest set er i stand til, det er at udføre algoritmer, så kunne vi lige så godt spørge, hvad kan algoritmer. Ikke. Og for at kunne svare på det spørgsmål præcis, så bliver vi nødt til at vide, hvad en algoritme er. Se, selve algoritmebegrebet, det er faktisk temmelig gammelt. Det stammer i hvert fald fra omkring år 400 før vores tidsregning, hvor den græske matematiker Euklid, som boede i Alexandria i Egypten, han opstillede det, der hedder Euklids algoritme, en meget, meget kendt algoritme til at finde den største fælles divisor af to naturlige tal. Selve ordet algoritme, det kommer fra den tidlige middelalder, fra 900-tallet. Og det skyldes ham her. Han hedder Mohammed Karismi og ser sådan her ud. Det er der al-Khwarizmi. Og al-Khwarizmi er en irakisk matematiker, som er aktiv i Bagdad. Og han beskæftiger sig med metoder til at løse ligninger med. Og de metoder, det er nogle systematiske metoder, som flytter om på størrelser i ligningen. Og sådan en systematisk metode, får navn efter al-Khwarizmi og bekendt som algoritme. Så ordet algoritme er faktisk navnet på al-Khwarizmi, forvansket af europæere. De første regnemaskiner dukker op i Europa. I 1600-tallet, tre matematikere udvikler, uafhængigt af hinanden, samme idé. William Schickard og Blaise Pascal og Gottfried Leibniz finder på de første regnemaskiner. Pascals maskine kan kun addere, Leibniz's maskine kan multiplicere, men de her regnemaskiner får ikke stor praktisk betydning, man tænker mest på dem som en slags legetøj. I 1800-tallet, eller rettere i slutningen af 1800-tallet, så kommer der fart i tingene, og igen er det matematikerne, der tager føretrøjen. Det, der sker der, det er, at man begynder at tvivle på, om de påstande, man mener at have bevist i matematik, rent faktisk er blevet bevist ordentligt, der indtræffer det, man kalder matematikkens grundlagskrise. Og den har og viser sig at have stor betydning både for matematik og for udviklingen af det, som vi kalder for datalogi. Fordi det, man spørger om, det er, findes der en mekanisk metode, til at afgøre matematisk sandhed.
Og den første, der stiller det her spørgsmål, om der findes en mekanisk metode til at afgøre matematisk sandhed, det er den tyske matematiker Hilbert til den internationale matematikkongres i Paris i år 1900. Der giver Hilbert et meget, meget berømt foredrag, hvor han lister en lang række problemer, som han mener, at matematisk forskning i det 20. århundrede, som dengang er helt nyt, bør kaste sig over. Et af dem, det er det her problem. Og når Hilbert siger mekanisk metode, så mener han faktisk det, vi i dag vil kalde en algoritme. Altså er der sådan en opskrift, man bare kan bruge, hvis man skal finde ud af, om matematisk forskning er sand? Håbet er så, drømmen er så, at vi kunne lave os en snedig maskine, der kunne udføre den her opskrift for os, og så kunne vi sætte os hen i hjørnet og drikke kaffe eller te. Og i begyndelsen af 1900-tallet, så er der vældig mange, der kaster over den her udfordring. Og en af dem, der gør det, det er Alan Turing. Alan Turing er en britisk matematiker fra Cambridge. Det er ham her. Og Alan Turing, han får faktisk vist, der er ingen mekanisk metode, der er ingen algoritme til at afgøre matematisk sandhed. Det er bare nok ærgerligt, så kan vi ikke sætte os og drikke kaffe for at afgøre matematisk sandhed. Så er vi nødt til at prøve selv. En anden matematiker, en amerikansk matematiker, der hedder Alonzo Church, han finder ud af det samme på omkring samme tidspunkt. Det hele ender med, at Alan Turing rejser til USA, laver sin PhD hos Alonzo Church, som er professor ved Princeton. Så de to mænd ender faktisk med at arbejde sammen. For at Turing kan finde ud af det her, så er der en meget, meget vigtig ting, han er nødt til at finde ud af. Det er, hvad er en mekanisk metode egentlig for noget? Og Turings bud på det, det er det, vi kender Turing-maskinen, så en Turing-maskine, det er faktisk en algoritme. Så en Turing-maskine er faktisk bare vores model for en algoritme. Og i vores kursus her er det sådan, vi vil tænke på det, når vi siger algoritme, så mener vi Turing-maskine. Når vi siger Turing-maskine, mener vi algoritme. Det er det samme. Turing har ikke kun betydning for den matematiske teori for algoritmer, som får startskuddet med hans opdagelser her i begyndelsen af 1930'erne. Han får faktisk også stor betydning for udviklingen af programmerbare maskiner. Det hele begynder i 1940'erne under 2. verdenskrig, hvor han er med til at knække tyskernes kryptosystem Enigma. Efter 2. verdenskrig, så er han med til at udvikle de første computere. Han er ansat på Universitetet i Manchester. Den her maskine, den hedder Mark 1, og Turing er en af hovedmændene bag den, og han er en af de første, der programmerer Mark 1. Så han er også en stor pioner inden for praktisk anvendelse af algoritmer. Så på mange måder er Alan Turing en af datalogiens fader. Noget, der er rigtig trist, det er, at Turing faktisk ikke bliver så gammel. Turing lever fra 1912 til 1954, så han når at blive 42 år. Han begår efter stor sandsynlighed selvmord. Det skyldes, at han er bøsse, og det er på et tidspunkt, hvor det er ulovligt at være homoseksuel i Storbritannien. Turing har haft mange arbejdsopgaver for den britiske efterretningstjeneste, og
Han kan få store problemer, han kunne få store problemer ved at være åben bøsse, som han var. Sidst blev det for meget for ham, med alt det stress og alle de forringelser af muligheder, som han måtte blive udsat for. Så ja, han tog sig selv af dage, og det er meget, meget tragisk, at en så vigtig person på den måde ikke kunne få lov til at være den, han gerne ville være. Der findes mange bøger om Alan Turing, og der er også en film om Alan Turing. Jeg kan varmt anbefale alle at læse om ham. Han er en fascinerende skikkelse og en af de helt store personer i det 20. århundredes matematik og i det 20. århundredes datalogi.